knæ, kiks og kanariefugl og ding-ling-ling. Og rigtig hjertelig velkommen her i min kahyt. Jeg hedder Kaptajn Klap. Ja, og det navn har jeg ikke fået, fordi jeg går rundt med sådan en sørøverklap for det ene øje. Nej, det er nærmere sagt, fordi jeg ikke fatter et klap. Men noget jeg fatter, det er, at i dette herrens år 2011, der har jeg, Kaptajn Klap, Palle Pirat og min besætning sejlet rundt på de syv have i 15 år. Du hører det rigtigt. I 15 år. Ja, og det skal fejres. For er der noget, vi pirater elsker, så er det fest, fart og finurligheder, musik og sang og gang i den, rockspad og elgitarer. Da-da-da-da-da-da! For ved I hvad? Vi har oplevet en masse ting, som vi gerne vil fortælle om. Vi har oplevet 6, 7, 8, 9, 10, en masse ting. Og ved I hvad? Vi elsker glade mennesker og landkrabber omkring os. Apropos glade, ja, så minder du mig fuldstændig om. Ved du, hvorfor en citron den er gul? Og ved du hvad? Det ved citronen heller ikke. Det er derfor, den er så sur. Jamen, vi ses ude i det danske land. Shimohoi, kiks og kanariefugl og dingelingeling. Klar.